Min første tanke, da jeg så et Ice Bucket Challenge, det var på YouTube, det var amerikansk vognsinde. Det synes jeg, det var bare noget på Facebook, det er noget for ungdommer, men selv så bør man forstå dimensionen. Der indså jeg, at det her det kommer at blive vældig, vældig stort. Jeg fik et samtale, et telefonsamtale fra Jernfonden, om at Jernfonden vil give os et særskilt anslag på 3 millioner kroner, som fonden har fået i samband med Ice Bucket Challenge Sweden. Det var en vældig glædende nyhed. Det samtale kom helt uventet til mig. Dette bidrag, som er et af de største, vi nogensinde har fået fra Jernfonden, kommer på et mye væsentligt sæt at muliggøre svensk medvirken i verdens største årligs forskningsprojekt, Project Mine. Syftet er at tage rette på, hvorfor folk bliver syge i ALS, ved at hitte gener, som prædisponerer for, at man kan blive syg. Vi ved fra en tidligere forskning, at mange patienter også er bærere af anlag, som modvirker sygdommen. Og just at identificere disse modifierende eller såkaldt skyttende gener, det har højeste prioritet, fordi de kan være et sæt at snabbt udvikle nye lægemiddel, og at man derfor i fremtiden helt kan hindre, at sygdommen udvikles. Vi kommer even i fortsætningen at have et stort behov for økonomisk støtte fra Jernfonden og andre stiftelser. Denne type forskning er vældig, vældig kostsam. Og skal vi være med længst fremme og kunne tage frem de bedste lægemiddel i fremtiden, så behøver vi yderligere støtte, også om 1 år, 3 år og 5 år.